Kære alle medlemmer af Lav Hillerød. Jeg stiller på den ordinære generalforsamling den 13. april op som formand for foreningen. Det gør jeg, fordi jeg tror på, at jeg er den rette til at stå bag roret, når vi skal ud og kæmpe for et friere Danmark. Mine mål er klare, ambitiøse, fremtidssikrende og med en rette indsats realistiske. Jeg er din garanti for den indsats. Jeg ved, grundet at jeg har siddet i forretningsudvalget siden konstituerende bestyrelsesmøde, hvilken retning foreningen skal i. Jeg var i sin tid med til at skrive foreningens strategioplæg, der fastsætter foreningens visioner, missioner og mål. Jeg vil kæmpe for, at vi kommer i den retning. For uden foreningens målsætninger, som jeg er med til at udarbejde, så har jeg naturligvis også nogle personlige målsætninger for mit formandskab. Min første målsætning er, at vi skal fortsætte den massive medlemstilgang, som vi har for tiden. I talende stund har Lav Hillerød 83 medlemmer. Det er mange flere, end vi havde ved sidste generalforsamling. Det skal vi være stolte af. Min målsætning er, at vi per 31.10.2017 får fordoblet det her medlemstal. Så første målsætning er fordoblet medlemstal. Når vi så får nye medlemmer, så er det vigtigt, at vi får aktiveret de her medlemmer. Det skal vi blandt andet gøre gennem det kontaktpersonsteam, som jeg i sin tid oprettede. I kontaktpersonsteamet, der har vi en klar målsætning om, at alle medlemmer, der melder sig ind, de skal kontaktes inden for minimum 5 dage. Vi betegner at have aktiveret et medlem således, at de har deltaget i minimum 2 arrangementer de første 3 måneder. For at få dem til at deltage i arrangementer, skal vi naturligvis også have en bred vifte af arrangementer, der dækker vores 3 hovedpunkter af livet, som er politik, venskaber og det. Som I nok kan mærke, så har jeg en stærk medlemsfokus. Det er vigtigt for mig, at vi har nogle medlemmer, der nyder at være i foreningen. Så derfor så er det selvfølgelig ikke nok, at vi både har medlemmer og aktive medlemmer. Vi skal også have tilfredse medlemmer. Det er min klare målsætning, at vi skal være den lokalforening, som har den største medlemstilfredshed. Det vil jeg måle på rundspørger. For at sikre medlemstilfredshed, så er det vigtigt, at vi har et aktivitetsudvalg, som der kører godt. Det vil jeg som formand være med til at sikre. Den her medlemstilfredshed, den kan indfries gennem det aktivitetsudvalg, som Frederik Bak står i spidsen for nu. Frederik Bak har i løbet af de sidste par måneder udarbejdet årshjul, som der sikrer en bred vifte af arrangementer, der har stærk kvalitet i det kommende års tid. Jeg tror på, at han kan hjælpe mig som næstformand til at holde styr på det her aktivitetsudvalg og til at tage Lav Hillerød til nye højder. Til sidst vil jeg fortælle, at hvert år udnævnes årets lokalforening på Landsborg. Næste år skal Lav Hillerød naturligvis være årets lokalforening. Det skal vi opnå gennem en organiseret bestyrelse, der kan varetage medlemmernes interesser. Så skal vi have en stor medlemsfokus og gode arrangementer. Det vil jeg som formand være med til at sikre. Så stem på mig, hvis du gerne vil have høj medlemsfokus i Lav Hillerød, hvis du gerne vil have glade medlemmer, og hvis du gerne vil have en stærk forening, der har en formand, som har været med til at sætte kurs. Jeg glæder mig utrolig meget til at se jer alle sammen på den ordinære generalforsamling den 13. april, og jeg håber utrolig meget, at I har tillid til mig som formand. Tak for din tid.